stationsøvelse, hvor der bliver 5 stationer, så vi ikke står i en lang kø og laver den samme øvelse. Første station hernede fra starter man. Vi har 2 køer, så vi er delt igen i 9 og 10 hver gruppe. Op langs af den her halvbanen her, der dropper hun 3 bolde til mig. Men jeg skal nå dem alle sammen, inden de rører 2 gange. Og det er lige meget, om de rører i jorden, eller de rører i nettet, eller hvad der sker med dem. Fuldstændig glad. Bare I får catcheren på dem, inden de har rørt jorden 2 gange. Når man har taget 3 bolde her, så løber man op stigen og laver en stigeøvelse ned langt her. Det bliver samlet ben, siger vi lige. Bare sådan her, i hvert mellemrum. Hele vejen ned langt. Næste session, den er ret kort. Den hedder bare samlet ben over her, over her. Liggende 8-taller mellem kejlerne er næste session. Vi bevæger jer med sidestep rundt omkring kejlerne. Det bliver I bare ved med, indtil der ikke er vildt lang kø ved skibetøjet. Så når der er en, der hopper fra skibetøjet, det er frit, så går I fra jeres liggende 8-tallersøvelse. Skipper lidt. Ja. Det gør I så, indtil der igen måske bare lige står den foran jer er begyndt at få bolden. Så I kan se, at I ikke kommer til at stå 5 i kø her. Okay? Så der er noget at lave for de fleste, sådan cirka hele tiden.